Hej så, Lærke her og Freja her. Vi vil lave Touch My Body Challenge. Og hvis I ikke ved reglerne, så forklarer vi dem nu. Jeg, eller Freja, får bind for øjnene. Og så skal personen, som ikke er bind for øjnene, tage en ting op foran ansigtet. Og så skal man røre ved det og gætte, hvad det er. Så enkelt er det. Og bagefter kommer der en What in my mouth? Ja, så kommer der sådan What is in my mouth challenge. Og så skal man proppe en ting ind i munden på den anden, som er bind for øjnene, og så skal vi gætte, hvad det er. Ja. Det er det samme, bare med en ting i munden. Nej, jeg vil ikke sige det på en kamera. Hvad var det? Men ja. Okay, Du skal ikke grine med dem. okay, Freja. Okay, du har ikke... Okay. Jeg kan ikke se noget. Og man skal vise tingene foran kameraet. Okay. Det er din fod. Ja, hun gættede min fod. Nu skal jeg rykke længere bagud. Sådan der, det er fint. Okay, næste ting. Din albue er nedenunder, så det er det der underlige sted, jeg ikke ved, hvad hedder. Ja, det er på. Mine øjne. Vi tager 3 ting hver. Ja, okay. Hey, ikke nu. Det er din mave, og så er din ryg bagfra, og så er din navle. Ja. Det er siden af min mave. Jamen, det er hofte. Ja, hofte. Jeg gættede det på andet forsøg. Hofte. Okay, nu skal jeg have bind for øjnene. Yay! Nu tager jeg mit smukke hastetøj. Og det skal, det skal faktisk være for kroppen, ikke? Ja. Jeg har et meget lille hoved. Smukt. Jeg kan ikke se en skid. Nej, okay. Er du klar? Nu skal jeg vise det til kameraet. Det er dine fingre. Ja. Jeg kan mærke dine negle. Det er din næse. Ja, okay. Jeg er ikke i gang, jeg skal lige tænke. Nogle fingre klar. Du må ikke røre den på hårdt. Det er din øreblik. Ja. Ja. Hun gættede dem alle sammen. Og jeg gættede alt hendes. Okay. Det var lige hurtigt det. Og nu vil vi lave What's in my mouth challenge. Du starter med at have bind for øjnene. Igen. Og vi har også sådan nogle her delicious cookies. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Det er vaffelcookies med hvid chokolade på. Det smager godt. Num. Jeg kan spise dem ikke. Nej, jeg tog bare lige en lille bid hvid chokolade. Okay, er du klar? 3, 2, 1, begynd. Ja, ingen som jeg skal putte i munden på dig. Bare bliv siddende. Jeg bliver siddende. Hun går rundt og rundt. Ja, for der er ikke nogen pistol. Nu er der. Okay, op munden. Du får ikke alt sammen ind i munden. Ikke tyk på det. Det er dit armbånd. Ja! Det smager så ikke godt. Det er falsk gløder. Ja. Sådan der, det tør det ikke på. Okay, den næste ting. Hvor mange ting giver vi? 5 ting? Ja, 5 ting. Ja, okay. Den her kommer du ikke til at gætte. Hvad har I lavet i jeres vinterferie? Ja. Kommenter, hvad I har lavet i jeres Vinterferie? vinterferie. Ja, så siger vi noget i kommentarerne. Ja. Så laver vi en video om jeres, hvis I vil have det. Altså. Okay. Er I klar?
Er det ske? Nej. Det er så. Det er en eyeliner. Ah! Det er kun lige løbet af den. Okay. Prøv lige at mærke. Altså, du kan mærke, det er den der eyeliner. Det var deroppe. Ja. Ja. Så har jeg stadig 4 ting. 3 ting. 3 ting. 3 ting. Jeg får virkelig om det. Okay. Er klar? Hvis I kan høre en summe, så bare ignorer det. Okay. Åbn munden. Du ødelagde det lige. Det er den her. Det er den her. Det er den der tørklæde. Okay, er du klar til næste ting? Åbn munden. Ja. Okay. Jeg er lige bange for, at du vil den Okay. Du sagde, jeg skal have den op, så. Jeg rykker altså det. Sidste ting. Klar? Mm. Åbn munden helt. Cookie! Yay! Jeg knækkede bare halvdelen af, så kan du bruge den næste halvdel. Okay, min tur. Smager godt. Shout out til alle sammen. Det smager godt, dem der. I burde seriøst købe dem. Hvor kan man se det herfra? Det er heroppe måske. Eller ved siden. Jeg kommer og røver dit hus. Se, det der. Du vil bare sige det. Det kan jeg godt tage. Folk kan ikke læse det. Må jeg se det? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke se det. Vi siger, hvor de kommer fra bagefter. Vi gør sådan her. Okay, jeg er klar, Freja. Er du? Ja. Ui. Jeg har en ting i fjeset, men hvad så? Og jeg har ondt i øjnene, og jeg kan mærke, du rejser. Du vil sætte dig ned, ved du ikke? Nej. Værsgo. Det er den lå. Ja. By the way, der har været en billig den her. Mega lækker. Du viste, hvad det var, ikke også? Jo. Godt. Jeg kunne mærke kanten. Det smager ikke godt. Men jeg viser det lige. Det er slim, er det ikke? Nej, der er ikke slim. Det er ikke slim. Det er ikke slim. Er det her slim? Det skal vi komme sammen til. Det er den der. Giv det. Du skal ikke kigge hårdt på det. Det er batteri. Er det et batteri? Ja. Jeg skulle lige til at sige, at det var den der mascara. Nå, det er derfor enden var så åndssvagt. Du har tørt det af, ikke også? Jo. Og nu har jeg batteri i munden. Det er sjovt at høre det. Nej. Hvad er det? Din pensel! Nej! Det snærer bare på din gymnastik. Jeg følte det som hår. Min øjne klør. Må jeg klør dem lige? Ja, det gjorde de også hos mig. Jeg blev også. Den der. Nej. Freja, du kan ikke bruge min mund mere. Hvorfor ikke? Den er lukket. Den er afspærret, det er... Du skal have diven om den helt. Det er den her. Nej. Er det? Nej. Ja, jeg har den i munden igen. Hvor er i munden? Det er den der børste. Yeah. Nu har jeg puder i munden. Er det ikke sjovt? Nu har jeg puder i munden. Det må det sødt. Cookie. Ja, cookie. Var det ikke alt? Jo, jeg har givet dig 5 ting nu. Det var alt. Jeg nåede min cookie. Hej. Ej, jeg er ikke færdig nu. Jeg redder bare.
Ja. Hvad skal vi gøre næste gang? Skriv noget i kommentaren, hvad vi skal lave næste gang. Ja. Goodbye everyone. Like og subscribe, hvis I vil. Ja, ses næste video. Hej hej.